er meget mere content på min kanal, som dette så gik et sug. Amdi Wachowski er hundeekspert. Amdi er desuden i telepatisk kontakt med dyr og forstår, hvad de siger. I dag får Amdi besøg af Lonnie Devontier og hendes hund. Hej. Hej. Lonnie, må det være? Det er rigtigt. Åh, prop. Det er prop. Lad os lige sætte os ned en gang. Okay. Oh. Ja, Lonnie, før vi skal i gang med props egentlige problem, så har jeg bedt dig om at tage en pose bræk med, fordi jeg gerne vil lave en kostanalyse. Og har du gjort det? Jamen, det har jeg. Ja. Så står du, hundens kostsammensætning er nemlig meget vigtig. Ja. Ej. Der er utrolig mange cornflakes, synes jeg. Det skal den ikke have. Jeg fik også mange cornflakes til morgenmad. Er det dit bræk, det her? Ej, den må da kraft. Det er kraftedeme, der er for ulækkert. Cut! Ja, klog er hun sgu ikke op for. Nå. Dit problem med Prop er jo, at lige så snart du slipper ham fri fra snoren, så stikker han af. Ja. Det du skal gøre, det er, at du skal snakke klart og tydeligt til Prop. Og sige, du må ikke stikke af, Prop, vel? Og hvis han gør det, så siger du bare, puh. Prøv at sige efter mig, puh. Puh. Ja. Der var rigtig udtalt med det samme. Det er meget flot. Ja, jeg slipper lige Prop fri her. Nej, det vil jeg ikke gøre. Jo, det kan jeg sagtens, fordi jeg har sagt, Prop, du skal blive her. Puha, så ved Prop godt, han skal ikke løbe nogen vejen. Så derfor bliver den her. Sådan. Puha, puha, puha! Hov. Jeg vidste godt, det ville ske. Han virkede bare så sikker i sin sag. Men han har sagt, at han gerne vil snakke med den, når vi fanger den, altså. Altså på hundesprog, ikke? Altså, end det betyder. Prop! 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 Endnu en gang velkommen til Radioren. Dine værter, Rudolf og Adolf. Og ved du hvad, Rudolf, jeg synes næsten, vi skal rykke direkte til vittighedskonkurrencen for det mindste. Så gør ligesom det giver Auschwitz, og giv den gas! Værsgo, Rudolf. Ja, men 2.000 tak til dig, Adolf, der. Ugens vindervittighed kommer fra Maja på blot 9 år. Hun skriver, to næger sidder på en bar. Hvem satan har lukket dem ind? Du har helt ret. Det er jo ikke realistisk. Find en anden! Jeg finder en anden. Ugens nye vinder er fra Niels på blot 12 år. Han skriver, to næger kommer ind til en pølsemand. Så siger den ene næger, to ristet. Og så siger pølsemanden, ja, det kan jeg godt se, men hvad skal jeg spise? Den er ikke nok sjov. Det er sandt! Og derfor honorerer vi den med en plads chokolade. Hvid chokolade! Grænsebetjenten Anders Kolding, som sædvanlig for at holde vagt ved den dansk-tyske grænse. Når man står derude, så jeg gør som regel en dyd ud af lige at have nystrøg og skjort og sådan noget, og lige også lige sat håret og sådan noget. Ikke? Fordi selvom man kan sige, at det er måske menigmandens arbejde det her, så gør det jo altså ikke noget at se lidt godt ud. Et eller andet sted, så skal man tænke på, at det er jo mig, der er ansigtet ud til for Danmark af. Det er mig, de møder første gang, de kører ind i Danmark, ind i DK. Så er det jo egentlig meget godt, man lige har noget rart at kigge på. Anders er ikke alene om at holde vagt ved grænsen. Hans kollega Gert er netop mødt ind, og de to grænsebetjente får en sludder om dagens arbejde. Godt at se dig. Jeg havde godt registreret, at der begyndte at komme en masse fluer og sådan noget. Jeg tænkte, hvad fanden har jeg trådt i en hundlort eller et eller andet? Så var der sgu bare lige sådan en skide krakmut der, der var kommet op på siden af mig. Så han fik det og sendte afsted igen der. Hallo. Hallo. De tager en problem, ne? Jamen. Vi filer personetændig? Fem. Det der, det har aldrig nogensinde været tysker, men de skæve øjne der. For satan. Problemet er, at man kan ikke gøre en skid ved det, fordi den kinesiske økonomi, den er så fremadbullen. Der har vi fået at vide fra allerhøjeste sted. Cecilie. Åh, hvad har du taget med i dag? Ja, i dag der, har jeg tænkt mig, at vi skal kigge lidt på en gang fisk. Ja. Også. Fordi jamen, fisk det går virkelig lidt tungt og upraktisk i hverdagen, men rent faktisk så er det meget nemt at servere en gang fisk, for eksempel også til sådan en sommeraften. Ja. Og nu er det jo blevet sommer,
Så jeg synes, hvad er det, der gør, at du har sådan et lidenskabeligt forhold til fisk? Jamen, det er fordi, jeg mener, at fisken kan alt, for den har så mange gode vitaminer i sig, og så mange essentielle ting, som er gode til vores ernæring. Men det er jo svært at få danskerne til at spise fisk. Det er rigtig svært at få danskerne til at spise fisk, men det er jo så også derfor, jeg er jo. Det er jo det. Så hvad har du taget med? Jeg har taget et rugbrød med, ligesom sidste gang. Det er fordi, jeg synes, at rugbrød er dejligt jordende, og det er det, danskerne de bedst kan lide. Og praktisk. Lige præcis. Ja. Og så har jeg tænkt mig, at vi skulle have noget makrel tomat, fordi jeg mener, at det er jo både det er jo planteriget, der møder dyreriget, ikke? Også samlet, altså fest i dåsen, plejer jeg kalde det. Ja. Og hvis jeg lige åbner makrellen en gang, så kan du se det er lige det rigtige greb, man skal have lige på det. Lige det rigtige greb, så nu har jeg jo også arbejdet med det en del år. Ja. Vil du have en gaffel til det? Ja, det vil jeg egentlig. Skal du bare se, jeg kan lige finde en gaffel til dig her. Så skal du have. Sådan. Ja. Fordi man kan blive lidt snasket. Ja, man kan blive lidt snasket, ja. Og der, man siger, der er det altid godt med en gaffel til at få snasken på afstand. Ja. Ja. Det var en god filet der. Ja. Jeg løber lige sad. Og jeg løber se, at jeg har fået en del af makrelfilet. Altså, første gang jeg mødte Carsten her, ikke også, der fløj han rundt og havde gang i alle mulige ting med alle sine venner, ikke også? Alle mine venner. Ja, men det fik vi hurtigt sat en stopper for. Ja. Slut med det. Ja, slut med det. Ikke? Altså, dengang der var huset jo fyldt med mennesker, ikke også? Ja. Det er det ikke mere. Det gad vi ikke. Nej, det gad vi nemlig ikke. Det er rigtigt. Nu er det kun os. Og det er rigtig dejligt. Mm-hmm. Nu er vi en familie, og det er med venner. Det nytter ikke noget. Alt for mange venner. Så dør baby. Mm-hmm. Ved du hvad sker der? Vil du ikke hente nogle nachos til mig med lidt cheddar henover? Mm, det kunne jeg spise. Jeg er sådan en nachos-pige. Okay, din stand skal være vinkelret på retningen. Okay? Ja, lidt ned i knæene. Godt, hurtigt ned. Ja, sådan der. Og så husk, når du slår, så kigger du på bolden, indtil du er færdig med at slå, ikke også? Okay, wait. Og så knit maroon, ass down, so there you go. Og solid vægtfordeling. Yeah. Og så lad mig slå igennem, not 100%, ikke 100%, bare stille rolls. Max 40, okay? Go ahead. Værsgo. Jeg synes bare, det er utroligt, altså, at vi er et så ressourcestærkt land, og så vælger man at sætte ulandsbistanden ned. Har I set de der billeder fra Afrika, hvor man ser de her udsultede børn, som bare lider, ikke? Og man er nødt til at spørge sig selv i sådan en situation. Hvad kalder man en afrikaner, som lige har spist en nødration? Fed svin! Ej. Okay, sukkerdåser, nu skal vi altså stramme fjerben op på alle sammen. Ja, det er nemlig rigtig mest picky. Altså, når lige ved skal. Vi skal have arbejdet med jeres råstyrke, men vi skal sandelig også have boostet det mentale lidt op. Ja, så derfor hæver vi til siden en af gangen, og så giver vi jer en ordentlig omgang coaching. Mm. Ja, vi skal ind og finde din spilleglæde igen. Altså, du ligner simpelthen en tiskomadras. Der er et fuld sving med. En hvad for noget? Et trusseindlæg, dit fjolle hoved, ikke også? Nå. Ja, du skal simpelthen ind. Og så skal du folde dine vinger ud. Ja, du bliver nødt til at sige til dig selv, jeg er en stålmis. Mm. Ligesom Rikke Hørlykke. Ej, nu slapper du af med det der Rikke Hørlykke noget. Det er for meget nu, det er, skatter. Altså, det var bare et eksempel, skat, ikke også? Du bliver nødt til at fortælle de andre, hvem det er, der triller med ærten inde på banen, ikke også? Yes, altså som I kan se, piger, så har vi taget en bryde med det med, fordi at vi i dag vil vise jer noget om kropstykke og kropsfinder. Og så skal vi lave et indspil, ikke også? Og nu dækker du mig op, ikke også? Ja, og så får jeg bolden. Kom, og så kan jeg så prøve at finde men ud så op, prøver jeg så det. Wow, det her var time out. Ja, som I kunne se, piger, så røg han lige ind i en bodylock. Og der skulle han selvfølgelig have haft en kropsfinte, som kunne komme forbi op til scoring. Mm-hmm. Og du kan lige prøve at vise en kropsfinte, han. Nu viser jeg lige en kropsfinte, ikke også? Dribble, og så... Sådan. Super. Lige ind i rosen, og jeg var helt forvirret. Så er det jeres tur op, tøser. Ja, husk at få godt med overkroppen med. Ej, var et super finte. Yes. Oj! Ja. Simpelthen.
så godt. Nej, det må jeg altså sige, Tøse, det var virkelig godt. Nu synes jeg bare, at vi stopper for i dag, inden at drengene kommer hen i halen. De forbandede mandspikhoveder, som bare skulle have skåret sådan også, og så stopper ned i halsen. Nej, stop. Det forstår vi altså godt nu. Nu har vi alle sammen forstået den. Altså bare nosserne helt langt ned i halsen, ikke? Og så lige give dem en knytter lige på strubehovedet, så der bare kommer nossemos i hele munden. Ja, så smut I bare i bad med jer, Tøse. Tak for i dag. Tak for i dag. Godt. Hvad skal vi gøre i aften, skat? Skal vi tage hjem og så måske hygge os lidt? Hvor er det bare en god idé, skat. Skal jeg lige gå i bad, eller skal du have den, mens den stadig smager noget? Så tror jeg, at den åbner den sidste.